Så, lige om lidt, skat. Så har vi sat et kryds op her. Det vil sige, at der er sådan nogle dimser her over i hjørnerne. Der skal den så først den ene ind her, og så sætter man den sådan i spænd her, og så den kommer ned i den anden ende. Og så er det tilsvarende med den der. Og så bagefter, så sætter man dem op med de her velcro-dimser. Så det er sådan set egentlig ikke så svært igen. Og så, når man er færdig med det, så er der så nogle andre nogen, der ligesom har et knæk her. Nogle andre tynde nogen. Dem sætter man så ned i den her plastikdims. Eller først så sætter man igennem løbegangen her. Altså løbegangen hele vejen herover på den anden side. Og så sætter man den i en anden plastikdims hernede. Og så sætter man de her plastik nogen på bagefter. Så det ligesom laver sådan en, så den ligesom kommer ud her. Ikke? Sådan. Og tilsvarende i den anden ende. Det kan godt være lidt. Det er faktisk rimelig simpelt. Og så derefter så sætter man jo sådan nogle pløkker i her, så når man kommer ud med de der 2 kabiner, der er i hver sin ende. Og så er det det. Det er sådan set bare det. Og så skal man ikke være lidt nervøs, fordi at der er nemlig en ekstra af de her pinde. Hvor er den henne? Der var den. Det skal man ikke være nervøs for, fordi det er bare en ekstra en, der er der. Bum, den hører ikke til noget som helst. Sådan. Så er det simpelthen telt og unger, og jeg ved ikke hvad. Og nu skal vi snart op og bade. Og der er en sø. Er det ikke fedt?